Det her smager fucking dårligt. We're upstairs, forgot my phone. I'm probably not gonna use this clip because it's fucking bullshit. Why are we filming this? I forgot my phone upstairs. Luckily, some good-hearted people gave it to the appropriate people, and they're like, oh, "We're gonna go get it now." Hopefully, they won't discover that the wallpaper of my phone is "I love Callum Powell" because nobody's supposed to find out about that. Hey, jeg hørte, jeg kan få en gratis telefon her. En gratis telefon? Ja, er det ikke den lige der med Popeye på baggrunden? Skal man skrække? Popeye på baggrunden. Tak skal du have. Vi står her med Samsung G, som super fed telefon, hvis man står med en mangel på livsforståelse, en mangel på smag, og altså egentlig generelt bare har nul forstand for, hvordan man præsenterer sig selv på en ordentlig måde. Du skal virkelig overveje, om du stadig bør trække vejret i næste uge på det her tidspunkt, hvis du har en Samsung G-telefon. De her telefoner er klamme. Dem, der ejer dem, er klamme. Dem, der overvejer at købe dem, er klamme. Hvis du bare har været inde på deres hjemmeside og kigget på telefonen, så er du klam. Du er ikke... Altså, hvad laver du? Sådan, helt seriøst. Hvad laver du? Det er altid vigtigt, når man har et sted som Elgiganten her, man gerne vil sælge nogle fladskærme, så skal man have noget, som brugerne kan kigge på, så de kan få en sans for, om det her det er tv, man vil have. Men er det det her, du kigger på, når du har det her tv derhjemme? Nå ja, jeg står og kigger på close-ups af jordbærkager. Det gør jeg ikke. Det er jo sindssygt mærkeligt. Hvorfor ser du det her? Og så farven er altid overeksponeret og overlyst op, så man sådan, ja, det er mega lækkert. Altså det her, det er ikke sådan her, man ser tv. Hvad laver den der fugl? Der er ingen, der ser National Geographic med. Det gjorde man sådan, da man var 10 og troede, at man godt kunne lide biologi. Altså, hvad laver du? Hvad laver du med dit liv? Tror du er Sebastian Chopwood Klein? Få dig et liv.